Besøg vores online matematikbog matlet.dk. Her har vi blandt andet samlet hundredvis af de bedste matematikvideoer, lavet udelukkende af erfarne gymnasielærere. Det er helt gratis og kræver heller ingen registrering. Et boxplot er en grafisk metode til at repræsentere kvartilsættet. Boxplot eller kassediagram kan laves, når man eksempelvis ud fra sumkurven af et observationssæt har bestemt kvartilsættet. Stregen her repræsenterer observationssættets laveste værdi. Stregen her repræsenterer medianen. Enden repræsenterer observationssættets højeste værdi. Vi har kroppen her, stregen her angiver øvre kvartil, og her har vi nedre kvartil. Lad os kigge på et taleksempel. Vi antager, at vi har målt højden på alle drengene i 1. G. Vi starter med at sortere værdierne stigende fra venstre. Det er nu nemt at se, at observationssættets laveste værdi er 169 og den højeste 195. Herefter finder vi medianen. Nu mangler vi nedre og øvre kvartil. Vi finder nedre kvartil ved at finde frem til den midterste værdi mellem den laveste værdi og medianen. Ligeledes finder vi den øvre kvartil ved at finde frem til den midterste værdi mellem den højeste værdi og medianen.